kanalen, så håber du at abonnere. Det er gratis, og det vil hjælpe os rigtig meget. Vi håber, I vil nyde videoen. Giv gerne videoen et like og tryk på klokken. Godmorgen og velkommen til en, lad os kalde det en søndag med mor. Vi har helt vildt mange ting, vi skal nå i dag, så lige om lidt skal vi i gang med at lave noget morgenmad. Så skal vi afsted på målvandscamp med den store. Så lidt senere skal børnene afleveres hos mine svigerforældre, deres farmor og farfar. Og så skal Henrik og jeg simpelthen en tur i Falconer Center, salen og se Dirty Dancing. Men lad os komme i gang med dagen. Så blev jeg færdig med at lave min morgenmad klar i dag. Ja, chokolademad og to ostemad. Så nu vil jeg sætte mig ind og spise. Børnene er næsten i gang med at spise, kan jeg se. De sidder der. Så de skal også snart til at komme i omdrejninger, så vi kan komme afsted. Men velbekomme. Så er vi klar? Ja. Så skal vi afsted på fodbold? Ja. Glæder du dig? Ja. Fedt. Vi kører derudad. Vi ses derude. Vi er nu landet på Østerbro, hvor Miklo er til målmandskamp. Se, de er i gang hernede bag ved os. Det ser meget fint ud. Her har vi Zacharias. Han er også i gang med bare at spille lidt. Han synes, det var kedeligt at sidde og vente på, at Miklo blev færdig. Så vi sparker lidt på ham. Men vi ses senere. Hej! Så er vi kommet hjem fra fodboldlejr, og så kom vi lige til at tage op og lave noget fodboldtræning lidt ved siden af. Og nu er det så blevet tid til frokost, som i dag består af lidt forskelligt. Så mangler jeg lige på noget på det sidste. Ost. Og hunden tror bestemt, hun kan få mad med. Jeg tror bare, hun har glemt, man får ikke mad i køkkenet. Så er vi, hvor er vi på vej hen? Vi skal hjem til farmor og far, for vi skal hjem. Men vi skal ud til Dirty Dancing. Yes, så nu er vi lige på vej til at sætte ungerne af. Og så vil vi gå op og tage toget. Og så vil vi tage en smut ind til Frederiksberg ved Falconer-salen. Så det vil vi. Vi ses derovre. Hej alle sammen, og velkommen til Frederiksberg. Vi er nu ankommet inde ved Falconer-salen. Hvor vi skal ind og se Dirty Dancing. Vi glæder os rigtig meget. Hej, hej. Hej igen alle sammen, så kom vi ind fra Falconer-salen. Vi har været hen og hentet vores bags. Vi har købt nogle billetter, der gjorde, at vi har fået nogle ekstra ting med i dag. Så det vil lige vise jer, at der er sådan en rød pose der. Jeg tænker ikke, det er en boremaskine. Nej. Lad os se en gang her. Der er et program. Ja, hvad er der ellers i den? En reklame for noget haircare. Noget, ja. Det er også en anden form for noget hårprodukt, tror jeg. Ja. Kan man ikke bedre haircare? En lille creme. En serum. Anti-wrinkle. Uha, det er det. Så er der ikke mere rynkerhånd. Så er der sådan en, så man lige kan scanne musikken og få den med. Oha. Og en reklame fra Moulin Rouge, som jeg faktisk godt gad at se. Og slut. En lille parfume. Ja, så til alle mændene, der skal ind og se det her også sammen med deres koner. Der er ikke nogen boremaskiner i de der røde poser eller noget andet. Brrr.
Det er kun til damerne. Så sidder vi her. Vi har fundet vores pladser. Vi søger en gang her. Og så varer det ikke længe. Så starter showet. Jo, og en lille info. Det er ikke Silas Holst, der er med i dag. Det er en balletdanser. Kan du huske, hvad han hedder? Alban. Alban Landorf. Alban Landorf. Nu må vi se, hvordan det er. Bedre os alligevel. 2 hours later. Hej igen, så fik vi set Dirty Dancing. Nå, hvad synes du? Jeg synes, den var god. Jeg synes, den, de havde lavet lidt mere komisk, end den vi så sidste gang, synes jeg. Men den er god på en anden måde. Der var nogle andre ting med. Så klart værd at se. Og så det vigtigste spørgsmål med alle sammen. Er det Team Silas, eller er vi på Team Alban? Jeg synes, Alban gør det rigtig godt. Jeg holder stadig på Team Silas, men det var en rigtig god forestilling. Nu vil vi gå ned og tage metroen, og så op og finde toget. Og så vil vi køre hjem til drengene, som bliver passet af farmor og farfar. Vi ses. Hej. Hej.